Velkommen til Viden om med jeres vært, Julia Pedersen. Velkommen til Viden om. I dag er vores emne formandskabet i EU. Hver 6. måned skiftes minister, og i de 6 måneder i starten af 2013 er det Irland, der er minister. De vil bruge deres tid på at skabe stabilitet, arbejdspladser og vækst i EU. Irland er også med i et trioformandskab i 18 måneder sammen med Litauen og Grækenland. Trioformandskabet har man lavet for, at EU ikke skifter retning efter 6 måneder, og de holder den samme kurs over længere tid. I starten af 2012 var det 7. gang, at Danmark var leder af EU. Danmark blev medlem i EU for 40 år siden. Det var i januar 1973. Dengang var der kun 9 lande, men nu i dag er der 27 lande. EU-formandskabet har til opgave at lede og tilrettelægge møder i ministerrådet. Sikre, at der er god samarbejde mellem medlemslandene. Her er det vigtigt, at formandskabet er neutrale og upartiske. Formandskabet skal repræsentere EU i sager, der vedrører EU's udenrigs- og sikkerhedspolitik. Det betyder så simpelt, at det er formandskabslandet, der taler for EU's vegne i international sammenhæng.